Nej, hvor er det grimt knægt. Velkommen, hvad er det der? Og så håber vi 4 mængder til 0. Hvad skal vi så spille, Christian? Hvis man ikke spille Counter-Strike? Man skal spille Battlefield-kort. Battlefield. Jeg ved ikke, hvorfor spiller de ikke bare skak eller dam eller sådan noget? Intelligent. Ja, der er en. Over i børen derovre. Nu lad være udfordre dig. Lad være udfordre dig. I bliver en med en, så bliver han nødt til at prøve det. Ja, han er et lille sandgrav. Sandkasse. Han har blevet der. Han er nok videre. Definitiv gammel. Definitiv. Og boost. Står i gang. Hey, Exploitability, hvordan er det nu, deres live? Du skal spise. Så er vi klar. Hej. Så er vi klar. Vi når til højre. Modstand. Det skal ikke være dumt, bare walker frem til, direkte frem er ikke så stille rundt og så fordækker han igen. Så gutter, så må vi op. Jeg skal have en. Giv mig en. What the fuck, Drop, for fuck's sake. Nu er ikke så klog, altså. Stop. Så bare mig, der bliver slidt fra hele Jamen, Concat, man. Nej, du mener ikke det. Bare så... Bare sluk. Jeg er ikke hjemme. Sluk det nu, mand. Jamen, bare læg på, hvor svært det her. Jamen, det kan man jo høre det. Der er ikke, hvis du lægger den på. Ligger vi bagfra, eller hvad? Er det vores?
Sygt, dreng. Er det nogle guns? Skal op? Sygt, dreng. Sygt, dreng. Jeg går det op i slutet. To tæt på hej. Ej, det er jo fedt over. Det er jo fedt over. Det er højt, det er højt. Kan jeg pande over, kan jeg pande over? Og en i hvert fald. Ja, bum er der også. Mere. 2 mere. Eko frem, står bare spotter. Eko der bare står spotter på dig. Hvor spotter mig? Der, god HE der. Og frem skyd nu, Gage. Frem skyd. Lækker den ikke, lol. Sidst er vi pænt andet. Ja. Sådan, gutter! Bare. En runde i gang. Hej Skiso. Tillykke med andenpladsen og 5.000 kroner. Jeg ved godt, I ikke er helt tilfredse, men hvordan føles det at stå her lige nu? Jeg er meget sur over, at Eddie kan vinde en finale på Fejlbæk. Sådan er det nogle gange. Men ellers har slået The Titans, så må give en god følelse, ikke? Det er meget godt. Jeg tænker ikke så meget på det. Okay. Der er lidt nedtur over, at de har tabt finalen, kan det være. Ja, hvis de har været bedre, så var det klart. Sådan var det jo ikke. Jeg tror, der er mange derude, der synes, at det er så lidt. Måske, men det synes vi ikke. For det er der så mange andre. Så er det ikke tillykke med andenpladsen. Ja. Det er du ikke faktisk. Med tredjepladsen og 1.000 kroner. Har I nogle planer i den nærmeste fremtid? Nu tager vi hjem nu her, så har vi 2 træningsdage i den uge, der kommer efter Pose. Fredag flyver vi til Athen. Okay. Så skal vi spille CBL på det. Hvordan regner med, at det kommer til at gå dernede? Vi skal mere eller mindre have en anden plads. Jeg må se, om vi kan tage først. Mausport skal gå op dernede, så det er den sværeste måde. Der bliver kamp til sammen, kan jeg forstå. Er I tilfreds med placeringen her til dagen? Nej. Nej, det er I vel ikke? Nej. Vi spiller altid for at være nummer 1, ikke? I hvert fald i Danmark, der vi har, hvad der skal til. Og det er ikke altid det lykkes, men så må du op på hesten og kende det endnu over næste gang. Vi var tæt på den gang. Det kunne være godt. Ja. Jamen, held og lykke i fremtiden. Jo, tak. Hej Moses. Goddag. Tillykke med sejren. Tak for det. Vi er nummer 1. 10.000 kroner rigere. Hvordan føles det? Det føles rigtig godt. Nu har vi spillet sammen i lang tid og trænet meget op til det event og lavmål. Så det føles rigtig godt at endelig få en sejr på lagen. Jeg tror også, der er mange mennesker derude, der synes, det er virkelig fortjent. Hvad er planen for den nærmeste fremtid? Det vil jeg ikke. Spiller vi sådan lidt få online-skop til at få lidt småkontanter, og så er planen til CBL Frankfurt, det bliver afholdt. Og så Cyber Future, tror jeg, det bliver. Hvad tror du, det betyder for den danske scenes opfattelse af Titans lige nu? At de godt har klart den til dagen ud, men til CSGO 4, og de er billige også? Jeg tror bare, at toppen er, det er lettere for mindre hold at komme igennem, så man skal bare ikke være bange for de store hold, fordi de er så meget bedre af det. Forskellen er ikke så stor, så det ligger mere i respekt for... Ja, og ikke at være bange.
Vi skal hellere lykke i fremtiden. Har du taget det, ikke? Jamen, tillykke med Villarsstået lane. Hvordan synes I selv, det er gået? Det er gået rigtig godt. Det er over alt forventning. Vi er simpelthen grænt, at det er gået så godt. Ingen problemer. Andet end at lidt søver. Der er ikke nogen, der har klaget sig. Ikke yderligere. Det er jo rigtig godt. Vi har også kun hørt positive ting fra de forskellige klaner, der har været med. Hvad er det noget, man kan regne med i gentagelsen næste år måske? Det er helt sikkert noget, vi meget gerne arbejde i igen. Og selvom vi også kan få lidt bedre præmie. Prøv at få det op og køre lidt bedre. Få lidt mere styr på det. Det er gået lidt stærkt i år, men vi er forberedt til næste år. Jamen, og nu I har haft flere gode lag her, og I har kendt, at der måske har været nogle fejl, og der har været nogle positive ting, så kan man jo også godt se, at næste gang, der vil der være nogle andre ting. Måske vil der være flere klaner, der måske være en qualifier, eller der måske være større præmie, som du selv siger, og der måske komme flere mennesker. Der er i hvert fald én ting, der folk vil være tilfredse med at være her, det er sikkerhed. Og det er noget, jeg tror, at der er mange, der håber, at I gør lige så meget ved næste gang. Jamen, det har vi også sat det som et meget højt punkt. Der er ikke nogen, der er gået ind ad den der, uden at vi har set papir på, at de er velkommen til at komme ind. Det er meget vigtigt. Det synes vi selv, fordi det er ikke for sjov, at man tager sin computer med, der har en værdi. Og der er ikke nogen, der har lyst til at miste noget. Så ud fra det, som der er sket, er der ikke nogen, der har mistet noget ved de her dag. Jamen, tak for den gang, Fish House. Og må I have det godt, og så håber vi, at næste dag bliver lige så godt. Ja, tak. Det var selv tak.